Så vil jeg lave del 2 af min undervisning om Alef, bogstavet Alef, det første bogstav i det hebraiske alfabet. Og jeg sluttede af med at vise, hvordan Alef var lavet af 2 hænder, 2 J'er og en Vav. Så gå tilbage og se det, for det er jo super interessant. Det minder os om en, vi kender, og det Alef er bogstavet, der egentlig også betyder Gud. Gå tilbage og kig på det. Nu vil jeg vise det, der hedder geometrien. Så jeg følger 2 rigtig fine sjæle, som underviser i hebraisk, i piktografisk hebraisk. Og de kalder det Fathers Alphabet, og de siger, at det her med geometri, det er ikke noget, der kommer fra Fader og fra Gud. Jeg synes alligevel, det er interessant. Så rent piktografisk, uden det her med, at det også er tal, fordi ligesom vi ved, at romertal jo også er tal, så udgør det tal, og det er den hebraiske måde og udtrykke tal på via bogstaver, så det hænger sammen. Men her kan vi se, hvordan man staver til selve bogstavet Alef. Så Alef i sig selv er et bogstav, og en udtalelse, det vi kender som A på dansk, og så er det også et, og det betyder også første, men det staves også på en måde. Så selve bogstavet staves Alef, Lamet, Pe, og det giver jo ret god mening, og husk nu, man starter herovre fra højre. Alef, så det kan vi ligesom godt høre. A, L, F, P, det er en F-lyd, når der ikke er sådan en prik indeni. Det kan også være en P-lyd, men det er F uden, så Alef, det giver god mening. Hernede kan vi se det på det originale hebraiske, hvis I kan se min pil, det ved jeg ikke, om I kan. Så det er en okse, aluf, alef, og det er lammet, en forhyrte stav, og det her, det er tegning for P. Det skal forestille mund, går ud fra P, det betyder mund. Hvis vi kigger her, jeg har den jo bagved, så betyder det også at tale og scatter, og altså mund, tale, og så sprede ud over det hele. Så det er sådan, du staver til lammet, og det der er interessant, undskyld, det er sådan, du staver til Alef, for det der er interessant, er, at Alef er jo et. De første 10 bogstaver af det hebraiske alfabet, det er bare tallene 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10 op til J. Så skifter det. Så nummer 11 bogstaver, hvis du bare tager rækkefølgen kaf, det bliver så 20, og så bliver lammet 30 og så videre ned til P, det er så 80. Og hvis du skal sige 80, eller hvis du skal skrive 80, så skriver du P. Hvis du skal 30, så skriver du lammet. Så det er også bogstaverne. At det er også tallene. Så det, der er interessant, når vi kigger her, det er, at Alef er jo 1. Nu har jeg skrevet det her over venstre til højre, men det er jo heroppe fra. Man læser det på hebraisk, men det er 1-tal, og lammet det er 30, det kan I se her. Rækkefølgen, hvis man bare tager det sådan numerisk fra, så er det rækken 12, men 12 bliver skrevet på en anden måde. 12 bliver skrevet med J og bet. Så 30, tallet 30, det er lammet, og lammet står for 30, det betyder 30. Så der kan vi se med 80, at det giver 111, og det synes jeg bare er en ret vild feature, at Alef er 1, og det er ligesom Gud, han er nummer 1, han er Echad. Ordet Echad, det betyder 1 af flere enheder. Flere til sammen, der udgør en enhed. Og det er et ret vigtigt begreb, og det er også det, vi hører på dag 1. Det sidste vers i dag 1, jeg tror, det er vers 1.5. Echad Yom, eller Yom Echad. Yom betyder dag. Så det her begreb med et stadig på den måde, hvor det ikke bare betyder et i et-tallet, for det der er et andet ord for. Jeg håber, I kan høre mig. Nu er det bare en lille øvelse her. Jeg sidder og laver noget hele tiden. Jeg vil jo gerne have det ud til folk. Så hvad begynder med A, udover bogstavet Alef? Det gør Adam. Og Adam, det er ordet for menneske. Det tyder mere på, altså, det er lidt interessant, fordi at mand, det er jo Ish, og kvinde, det er Ishar. Og det betyder også ægtefælle og hustru. Så Adam, måske er det navnet Adam, men i hvert fald betyder det menneske. Og det betyder det jo ud fra betydningerne af piktografien, rebussen. Så vi ved, at Adam staves med Alef, og Alef betyder Gud, styrke, første, største, almægtige, strength, leader, lederen osv. Og det blev tegnet sådan her. Og så kommer D, fordi de har jo ikke det her nede, det er vokalerne. Så A er stumt, men det her det er vokalen fra A, og det er vokalen fra A. Så A, D, A, M. Og nu regner det. Vi ser, hvordan det har set ud. Jeg prøver at lægge det op, og så må vi se. Ud skal det, synes jeg nogle gange. Så Adam staves Gud, styrke, første, største, almægtige.
Jeg har skrevet udtale den ubegribelige, incomprehensible på engelsk. Nu vil jeg gerne prøve at gøre det på dansk. Og så D, Dalet. Det betyder dør, indgang, hængsel, indgang og udgang, oscillation, op og ned, hvis du tænker på videnskaben i forhold til bølgelængder, som også er ret vigtigt. Og det er tallet 4, og det blev tegnet sådan her pytografisk som en teltindgang. Det var jo telte, man boede dengang. Og mem, det er så det sidste mem, så det ser anderledes ud. Så det er et af de 5 magiske tal, der ser anderledes ud til sidst. Det står for blod, kaos og vand. Kan vi se herom. Og det kan I også se på skærmen. Og det er også tallet 40. Så det skifter jo ved J, så bliver det 10, 20, 30, 40. Det er nummer 13 bogstav, hvis man bare tæller dem. Men det står for tallet 40. Så det er faktisk det, der er i midten af alle bogstaverne. Alle 22 bogstaver, hvis de er skrevet op, så har du alef og mem lige i midten og taf til sidst. Og det står for blod, kaos, liv, og det er vand, og det er livsholderen, fordi der er jo vand inde i. Og specielt når mem er til sidst, så er det sådan en livmor, kan man sige, fordi det er lukket sammen. Et mem midt ind i ordet er ikke lukket sammen på den måde. Så det er sådan, man staver til menneske, og til det, I kender som Adam, som jo bare betyder menneske. Og det pudsige ved Adam er, at han får ikke tilgivet et navn. Det gør Eva, og navngivning betyder ret meget for identiteten. Vi kan jo så finde Adams identitet ved at se på, hvordan hans navn staves. Og der er nogen, der har regnet lidt ud her, hvis I kan se det. Og Dalet, det er døren, der åbner til, der står på engelsk path, som er vejen. Og vejen er et vigtigt begreb. Jesus siger, at han er sandheden, livet og vejen. Så døren til vejen, til the trail, det er også en vigtig begreb. Og så blod, det er ret interessant, det staves DM, det er blod, dam, det er blod, og det er også derfor, det betyder rød, dam betyder også rød, og jeg skal nok komme til, hvorfor det også betyder earth. Ordet Adamar, det kommer med i 3. afsnit. Nu er vi bare lige her ved 2. afsnit, hvor vi kan se, at Adam staves Alef, almægtige Gud, plus blod, dam, Adam. Det er Gud, the strong, og det er blod i ordet, og i de enkelte bogstaver, så er det den store leder Gud, som åbner døren til vejen mod liv eller død eller kaos, dam, hvor det sidste mem, det betyder liv, blod, kaos. Og sammen med the doorway, dalet, døren, så er det blod. Og blod er jo livet. Liv er i blod. Det er et ret interessant koncept, blod, fordi du har liv i blodet, ligegyldigt hvad for en menneske det er i. Så hylstedet, mennesket er en ting, men blodet er livet. Så det kan man jo læse de forskellige ting ud fra her. Så det er essensen af Adam. Adam, han er Guds vejen, døren til blod og liv og død. Det hænger sammen med slangen her, liv og død, og korset er liv og død, og kigge op på slangen, kigge op på Jesus, for at få modgiften mod døden. Så manden er vejen til det, der indeholder både liv og død, og det er jo også nu, at de skal dø den dag, hvor de spiser æblet, som er en frugt bare, men vi kalder det æble på moderne. Men den dag, de spiser frugten af træet, den dag skal de med sikkerhed dø. Og en dag kan vare 1000 år, så betyder også bare, at de bliver født. Fordi hvis du er født, så skal du også dø, og du kan ikke dø uden at være født. Så det hænger sammen. Liv og død, fødsel og død hænger sammen. Så de bliver født den dag, de spiser æblet eller frugten, kan man også sige. Og de kommer ud på deres path. Zadik, nun, nahesh, slange, n. Det er frøet, som du spiser inde i frugten. Det betyder life, continue, og så bagefter så er man på Zadik, på sin journey mod sit desire, på sit liv, ligesom ud af livmoren, ud af haven, og leve livet. Hvor slangen og nun, det er frøet indeni, der ligesom søger op mod lyset, og så når du har spist det, du er både død og levende, du har spist frøet, så skal du også ligesom ud og leve livet på din journey mod liv og død og alt det der. Så du har nok hørt om Ha-Adam også, eller kan jeg fortælle dig, at der står Ha-Adam. Det er sådan, det bliver nævnt først. Ha-Adam, det er jeg ret sikker på. Og det betyder mennesket på engelsk, the human. Så det her bogstav H, he, som I kan se her, hey, som tegnet som en lille mand på piktografisk, se mig, se mig. Det er det, der på engelsk hedder den definite article. På dansk hedder det, jeg ved faktisk ikke, hvad det hedder på dansk, den definitive artikel, det der gør det til mennesket, i stedet for menneske, stolen, the chair, på dansk bare stolen. Altså et ental, og noget du peger på, the human.
Og det er det, som det betyder. Det har ikke noget at gøre med Adam. Det betyder mennesket. The human. Det betyder, at der er et H foran, når du bare oversætter det konkret og skriftligt. Men det, der er spændende, det er, at du får sådan en lille mand foran. Og den mand, eller det menneske, som bliver sat foran Adam til at gøre det til ordet Adam, det H, det betyder stop op, se nærmere. Der er noget her, der er noget viden under overfladen. Du skal kigge under overfladen, du skal være opmærksom. Det står også for åbenbaring, revelation på engelsk, Book of Revelation. Johannes åbenbaring, det står også for ånde. Og jeg vil sige det nok ud ånde. Guds ånde, breath, står H'et for. Du ser tit i Bibelen, der står på engelsk, behold, behold, behold. Jeg kan ikke huske, hvad der står på dansk. Hine, det er det her H. Fordi udover at det bare er the human, mennesket, så er det også kig nærmere. Der er mere viden her. Der er noget vigtigt, du skal lægge mærke til noget her. Så det vi får i rebussen, det er, at vi putter H, åbenbaring af ånde på Adam, på menneske. Og menneske i sig selv, når vi ser rebussen, betyder jo vejen til liv og blod. Så der er ligesom en rebus inde i menneske. Mennesket består af det her. Både blod og døren og vejen til liv og blod. Med Gud foran. Det er ligesom menneske. Og så når du har the human, mennesket med H foran, så har du åbenbaring og ånde tillagt til menneske. Åbenbaring og ånde tillagt til menneske, som også er Gud plus vejen til liv og død. Så læs det lige sådan, er det ikke vildt? Og det er jo uden de her vokaler nedenunder, når man bare ser på hey, så er der ikke det her nedenunder. Men det er et A, det er et kort A, og det er et langt A og et langt A. Så vi læser bare mennesket eller menneske, og lægger måske ikke mærke til det, men på hebraisk, der kan du se så meget mere. Så det er bare lige forskellen på Adam, som betyder menneske, her Adam, som betyder mennesket. Adam kan selvfølgelig også være ordet Adam, ligesom Shava betyder mor til at levende, og også betyder Eva selvfølgelig, så det kommer vi lige ind på. Men det var bare lige det, jeg ville dele med jer i dag, og så vil jeg lige se, hvordan det kommer til at se ud på YouTube.